velkommen til den her video. Ja, vil I faktisk godt høre, at jeg har skrevet, at jeg har altså fået min mor, hende har en gang så har min mor lavet en konkurrence med mig med Lego, så skulle jeg prøve at tage Lego på en dag, det tror jeg, men det tror hende ikke, så jeg kunne ikke. Og så vil jeg prøve det der og gøre det, så jeg vil godt vise jer, hvordan man gør det. Og så skal man tage en række. Rød. Den er der. Og så vil faktisk godt høre. Den har jeg fået af min kusine. Hende hedder Mille. Og den har jeg fået af min kusine Mille. Og jeg har faktisk 2 kusiner. Nej, 3 tror jeg. Nej. Og jeg har 3 fætre. Og den ene han er voksne. De 2 andre de er den ene den var større end den anden. Og de hedder Felix, og begge hedder Felix. Og den store, han der er voksen, han hedder Mathias. Og faktisk godt se, prøv at se mit værelse. Jeg kan også fortælle, at jeg har en stor selv lavet sådan nogle her. Og jeg kan faktisk lave. Det er min første video YouTube-kanal, så jeg er lidt generet over for jer, når jeg kender jer så godt. Men jeg har en hemmelighed. Fordi jeg har nemlig det her vil jeg godt sige i filterskab, jeg har filtret, da jeg blev 5 år, så fik jeg sådan en her lorte, den kunne køre, og så lige pludselig så fik jeg det filteren. Og så fandt de bare ud af, at så fik jeg den, og så kunne den køre sig, og så kunne den prutte, og så gik jeg hen til min fars taske, og så pruttede jeg på min fars taske.